Hej, først C. Vi skal se lidt på, hvordan man bruger enheder til at løse nogle små fysikopgaver. For eksempel den her opgave 7, som drillede lidt sidste gang. Først og fremmest så skal vi se, at opgaven handler om at finde ud af, hvor meget vand der er. Det var der lidt tvivl om sidst også, men lige umiddelbart med det, vi har at gøre godt med, nemlig den formel her. Så bliver vi nødt til at, som udgangspunkt, så kan vi i hvert fald finde ud af, hvor stor en masse vandet har. Og så kunne vi altid senere hen regne ud volumen, hvis det er det, vi hellere ville, men massen er vel også et mål for, hvor meget vand vi har. Så det er den her formel, vi har at gøre godt med. Vi ved, hvor meget vand er blevet opvarmet, så vi ved, hvor stor en temperaturændring der er sket. Så er der den specifikke varme, så er der varmefylden for vand. C, den kan vi også slå op i vores bog. Så massen er den eneste ukendte på højre siden her. De to andre her har vi styr på. Og så hvis vi også kendte energien, jamen, så kunne vi bestemme massen. Så kunne vi lave en lille formel, hvor vi isolerer massen. I det tilfælde der er det et spørgsmål om, at vi dividerer med varmefylden og temperaturændringen på begge sider. Så ender vi op med den her lille formel. Og så har vi sådan en vane med, at vi vil gerne have det, vi skal bestemme, vi vil gerne have over på venstre siden. Så ender vi op med den her formel. Så kender vi energien, kender vi varmefylden for vores stof, og kender vi temperaturændring, så kan vi finde massen. Det er meget godt, men problemet er, at vi kender ikke energien. Og i vores opgave her, så ved jeg bare noget om effekten, og jeg ved noget om tid. Så vi er nødt til sådan lige at gå et skridt længere tilbage her, hvor vi nemlig lige kigger på, hvad for en anden formel har vi. For indtil videre har vi kun haft to formler i spil. Og den anden formel vi har, det er, at effekten er lig med energien gange tid. Og nej, det var noget vrøvl. Der skulle stå i der, og så skulle der stå p der. Vi kender effekten, vi kender tid, så der er ikke så meget mere her. Det er bare et spørgsmål om at sætte det. Eller er det? Der er selvfølgelig den her lille krølle, at effekten er i kilowatt. Der skal vi lige kilo, det betyder 1000. Så vi har altså 1500 watt. Skal vi finde min enhed herovre. Og tiden den er heldigvis allerede i sekunder. Så den behøver ikke gøre så meget ved. Jeg skal bare lige overfinde min enhed for sekunder. Der. Og så kan jeg regne det ud. Og så får jeg altså de her 157.500 watt gange sekunder. Og det er jo ikke den enhed, vi normalt bruger for energi. Og vi ved også, at enheden den burde være joule, så det her det er det samme som joule. Man kan også, tjekke efter med Maple ved at gå ind og vælge den, der hedder Simplify. Og så vil jeg gå lidt uden for skærmen, men så er der jo, når man vælger Simplify, så er der igen en, der hedder Simplify. Og hvis man trykker på den, så får vi lavet den om til den enhed, vi bedre kan lide, nemlig joule, som er den enhed, vi normalt bruger for energi. Okay, så nu kender vi energi, så nu har vi faktisk alt, hvad vi skal bruge til vores opgave hernede. Energien kan vi lige sætte den har vi lige regnet ud. Så er der det her med den specifikke varmekapacitet, varmefylden for vand. Og den kan vi slå op i bogen af de her 4186. Og så er det vigtigt her, at vi husker, at den skal også have den enhed, der står i bogen. Og der står joule delt med kilo gange grader Celsius. Og grader Celsius er ikke herovre, fordi der er det Kelvin. Det er simpelthen Kelvin, der er vores enhed, vi normalt bruger, når vi regner sådan inden for fysik. Men fordi at en Kelvin, jeg kan sige, er lige så stor som en grad Celsius, så kan vi lige så godt tillade os at regne i grader Celsius. Så slipper vi for at skulle regne om til Kelvin.
Det gør det lidt nemmere for os. Den her ikke herude, som sagt, så er vi nødt til lige selv at skrive den ind, og det gør man ved at vælge den, der hedder unit, og så skal der stå degree, og så stort C, så ved Maple, at det står for grader Celsius. Så det var min varmefylde, og så har jeg min temperaturændring. Enten så kan man lige regne det ud i hovedet, eller hvis man er lidt mere doven, så kan man også bede Maple regne ud, hvor langt der er fra 20 til 60 grader. Og så skal vi igen have vores enhed for temperatur, nemlig i princippet burde det være Kelvin, ikke? Men vi skifter over til at bruge grader Celsius i stedet for, så den skal jeg lige skrive ind igen. Så gør det så for at regne ud, hvad massen er af vandet i den her ildkæde. Selvfølgelig et kedeligt tal, så der er to muligheder her. Den ene det er at højreklikke og vælge approximate 5 decimaler, det er fint, så får vi at det er sådan næsten 1 kilo, 0,94 kilo. En anden mulighed, hvis man vil slippe for den der ekstra omregning, det er at man sætter et punktum ind bag ved en af sine tal, så regner den der automatisk ud som et decimaltal. Så to måder at gøre det samme på. Begge situationer ender vi med, at masse af vand er altså de her 0,94 kilo. Så et eksempel på, hvordan vi regner med enheder i Maple, og hvordan det er en god idé først at gøre sig klart, kan man sige, hvad er det for en formel vi har. Her er der ikke så meget at isolere, men hernede, ikke? Jamen, hvis den størrelse vi gerne vil finde, den ikke er isoleret, så først isolere den, og derefter sætte alle tallene ind. Og husk, at der skal enheder på alle tallene, når vi regner. Yes, vi ses på fredag.